It's amazing, so amazing, so amazing, so amazing. It's amazing, so amazing, so amazing. God dag alle sammen. I dag starter en ny serie, som kommer til at hedde noget. Det har jeg ikke fundet på endnu, men det kommer til at stå i titlen. Det er Frener, den... Hæ? Jeg ved ikke, hvad den dag er. Det er i hvert fald Frener i sommerferien. Den sidste fredag i sommerferien. Til sidste fredag i sommerferien. Men jeg starter i skole igen onsdag den 13. Jeg kan godt bruge den af en 11 måneders ferie nu. Sjovt. Men ja, en ny serie starter. Det er... Jeg kan lige fortælle, hvad den handler om. Det er noget med, at jeg kommer til at bulke. Lige en bulke ind til den næste sommerferie. Og så cut ned, og så bulk igen. Så det bliver sådan en serie med bulk og cut, så flere sæsoner med rigtig mange episoder. Men jeg kommer til at filme hele min dag i dag, hvor jeg så vil sådan, hvad jeg spiser, så kommer der træning ind i det. Så der kommer sådan lidt af det hele. Det kunne være ligesom en normal vlog, for eksempel. Jeg står lige her og tilbereder min havregryn, min normale morgenmad. Jeg står lige og laver min morgenmad. Klokken er... Hvad er klokken? Tæt på... Den. 10:30 eller sådan noget. Jeg har været på sådan klokken. Lidt i 10, tror jeg. Sov ikke særlig godt. Sådan noget, jeg kan godt se. Ser ikke særlig godt ud. Nå. Men ja, jeg kommer lige tilbage til jer, når jeg har lavet min havgryn færdig. Måske tager noget andet, måske, ikke? I stedet for at sige, at måske, skal vi se, om der er noget. Jeg har ikke åbnet køleskabet nu. Okay. Kigger på kæm. Men det bliver sgu da æg. Så skal jeg også æg. Var der også frikadeller? Jeg tror, jeg spiser til frokost. Sådan her ser morgenmåltidet ud. Vi har en 200 gram havregryn. Så har vi nogle æg med noget skinke i strimler. Og så har vi den her Bodylab Minimum Protein Bar. Macros er 24 fedt, 135 kulhydrat og 84 protein. Og 41 gram fiber. Så jeg har allerede fået alle mine fiber i første måltid. De der Minimum Protein Bar, de har 20 gram eller 21 gram fiber i sig. Så det er ret sindssygt. Men ja. Jeg vil gå ind og se noget Top Gear, eller noget How I Met Your Mother, eller noget. Get home and get my meal and I'm hungry. You know, a normal person would be like, hey, you want to go out to eat, or... Goddag alle sammen igen. Jeg vil lige vise, hvad jeg gør for at ramme min daglige sådan viske. Jeg har købt denne her. 2 liters vand, som jeg så fylder saftevand i, uden kalorier. Drikker jeg den her, plus det jeg drikker til træning. Og det er drikker sådan ved siden af, kan man sige. Så jeg kommer nok op på en 4 liter. Hvis det er rigtig varmt til træning, som jeg tror, det vil gøre i dag. Jeg ser lidt dårligt ud nu. Nå. Men så tror jeg i hvert fald, jeg kommer op på at drikke 1,5-2 liter vand bare til træning. Plus den her, det er 4 liter. Og den kostede 4,5, tror jeg. Så 7,5 eller sådan noget. Det var jeg nok. Så fylder vi den op med vand. Først bruger jeg det her. Så må jeg stå i køleskabet, så det bliver lidt koldt. Sådan der. Så er den fyldt, og så har jeg de 2 liter vand, jeg så kan drikke igennem hele dagen. Vitaminpiller og fiskeolie, det tager jeg lige samtidig. Jeg tager en vitamin, det er dejligt, og det er 100% hvad man skal have i en. Og 2 fiskeolie, det er mega dårligt der. Mums. Det var bare lige for hurtigt at vise, hvad jeg nu gør for at ramme min vand. Om vinteren, hvor det ikke er så koldt, og hvor du ikke sidder så meget, der vil jeg sige, der skal du op på. Hvis du træner, 2,5 liter i hvert fald, 2,5-3 liter. Og når det er sommer, skal du i hvert fald op på 4, hvis du sveder meget, ligesom mig. Det jeg har gang i lige nu er at lave min frokost. Klokken er 2. Jeg laver pasta og noget skinke, eller noget kød, eller noget med masser af protein i. Fordi lige nu er jeg oppe på 153 gram kulhydrat. Og jeg skal op på 500 i hvert fald. Og klokken er 2, og jeg tager så træning her klokken 3:30. Som I så, det regnede udenfor. Så jeg skal nok... Jeg ved ikke, om jeg laver alt det her. Der er 225 gram i. Jeg har brugt halvdelen af posen før. Vi får se. Har jeg endelig fået lavet det færdigt her 40 minutter efter? Ja, 40 minutter efter. Det er... Pasta med noget skinke og nogle skårede frikadeller og ketchup. Det smager godt. Men ja, så vil jeg lige hygge mig med noget How I Met Your Mother, inden jeg tager til træning. Og træner noget ryg og bryst, så det skal nok blive dejligt. I wanted you to know.
min lillebror er kommet hjem efter en uge hos min mor. Eller vores mor. Jeg ved ikke, om der er sådan sat noget, jeg kan lave nogle hotdogs frem, men jeg ved ikke, om jeg gider at spise. Der er meget fedt i. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har tilbage. Men ja. Kommer der noget. Der. Gå ind og følge hans Facebook. Mathias Blok. Hampen rødhåret. Kan man nu se ham? Hvor fanden er han inde? Der er han. Men ja. Gå ind og følge ham. Han laver nogle okay gode videoer, vil jeg sige. Ikke lige så gode som mine. Goddag alle sammen. Står lige her og laver aftensmad. Det bliver noget blandet, kan man sige. Noget pasta igen. Noget havregryn. Og æblejuice. Koster lige dem carbs, you know? Men ja, prøv at få noget vand til at koge. Det skal lang tid. Men ja, jeg står bare og venter. Jeg tror lige, at jeg tager et bad, når min pasta og mit vand begynder at koge. Ja, det kan da koge. Jeg tror, jeg tager bad, for det har ikke været nu. Et hurtigt lidt. Maybe, maybe not. God dag igen. Så er jeg blevet færdig med en aftensmad her. Meget senere. Nå. Det blev det her. Ja, jeg ved ikke, det ser godt ud. Pølsebrød. Fuck, nej, så sådan her fået det. Smag. Noget mere havregryn. Og nu der. Og noget mere pasta. Med kødsov. Med kødsov, nej. Ketchup og havrelade. Og så står det med æblejuice. Smager også godt. Godt, jeg tror, jeg ikke har fået det i flere år. Det er sindssygt. Men ja, der kommer nok nogle flere klip, hvor jeg skal drille min lillebror. Ja, det er det. Til slå dit lort, der. Ja, det må du. Selvfølgelig. Det gør alle. Den ældre mand, der sidder der, gør det også. Ja. Nidt der her, kørt. Men ja, sig farvel. Sig farvel. Lav afslutningen på den her første episode. Jeg ved ikke, der kommer måske så meget indhold i den. Her den første episode, men det skal nok blive bedre i tiden. Jeg skal nok måske lave den i weekenden, hvor jeg hvor jeg måske lave noget lidt mere spændende, eller sammen med nogle venner, eller et eller andet, så ja. Jeg håber, I kan høre nyt video. Og så håber jeg vil tune med næste gang, og like, subscribe. Keep your teeth white.